Hej og velkommen til den her video. Vi har købt noget rigtig åndssvagt, så det kan I lige få at se her. En ordentlig pakke er der kommet i dag. Så nu skal vi lige pakke den op, og så må vi se, hvad det så bliver til. Udpakningen den foregår så hernede på gulvet. Så vi kommer lige at åbne og se, hvad der er i. Den er godt nok stram. Og vi larmer helt. Sådan, så. Der er mange ting hernede. Der er sådan en. Der er sådan en. Så er der sådan også sådan. Og sådan en. Så nu skal vi se at få det samlet. Så sæt i gang. Bliver den testet? Og mens vi venter på Naja. Op og sidde. Den passer meget godt, hvis du kan cykle på den. Ja, hvis jeg kan cykle på den. Er det svært? Ja. Det her med den her ethjulede cykel, det lærer vi nok ikke lige på så kort tid. Så vi slutter den her video her, og så vender vi tilbage om cirka 10 år, når vi har lært det. Så tak fordi I så med, og husk at like og subscribe. Og Naja, du kan godt øve dig de næste 10 år. Værsgo.